De oplevelser og indtryk, jeg har fået med, de har haft en kæmpe betydning for de valg, som jeg senere har truffet i mit liv. Jeg tænker, at drømmen om at få et hus har været drømmen om at få et hjem. Bygge det Eudan-hus for under 2 millioner. Du får markeds bedste forhold mellem pris, udstyr og kvalitet. Klik ind nu og få vores store inspirationskatalog.